Her får I en opsamling på afslutningerne på novellen Hvorfor er lykken? Opgaven var, at I skulle afslutte sætningerne med indre syn hos den person, sætningen handler om. Jeg har læst alle jeres opgaver igennem og tjekket, om der er indre syn. Fordi formålet med den her øvelse meget er, at I får øvet at finde indre og ydre syn, for trænet at identificere det i en tekst. Desværre er der nogen, som ikke har forstået det med det indre syn. Jeg har en af dem her. Her står: Trine gik hen over græsset, og hun har fundet Allan og Eva i gang med at kysse hinanden under deres æbletræ. Trine blev vred og hun løb udenfor til gaden. Så ramte hun en taxa. Der er nogle sproglige fejl her. Og hun løb udenfor til gaden, og så ramte i datid hun en taxa. Og det hedder ikke en taxabil, det hedder bare en taxa. Og grunden til, at vi ikke skal have SVA her, det er fordi det er to sideordnede, du kan se med konjunktionen, det er to sideordnede hovedsætninger. Så derfor skal vi have hun løb. Problemet her er, at der ikke er indre syn. Trine blev vred. Det kunne man måske med meget god vilje sige var indre syn, men det kan vi jo også godt se udefra. Og løb udenfor til gaden, så ramte hun en taxa. Det er meget visuelt. Det er alt sammen noget, vi kunne se med et kamera, og dermed er det ydre syn. Vi kan også se den næste sætning. Allan kiggede på Trine og sagde til hende, at han elsker en anden dame. Efter festen er slut, samlede Allan alle sine tøj og gik uden for huset. Der er nogle sproglige problemer. Det skal være i datid, så elskede en anden dame. Efter festen bliver i datid, var slut, samlede Allan alle sine tøj. Tøj er ikke tælleligt på dansk, så det er bare alt sit tøj og gik uden for huset. Uden for 2 ord. Han kiggede på Trine, sagde til hende, at han elskede en anden dame. Det kan vi høre, så det er også ydre. Efter festen var slut, samlede han sit tøj, det er også ydre, og gik uden for huset. Så altså i sætning nummer 2 her er det meget tydeligt, at her er der ydre syn hele vejen. Det samme gælder nede i nummer 3. Eva fik solen i øjnene, så gik hun ind i huset for at tage solbriller på. Mens Eva søger efter, tror jeg der skal stå. Mens Eva søger efter, den siger på dansk, der søger vi ikke efter, der leder efter sine solbriller, hørte hun Allan snakke i mobilen med sin nye kæreste. Det er også ydre. Så jeg har skrevet her, du har ikke indre syn hos alle personerne. Indre syn er, når vi er inde i hovedet på en person og hører vedkommendes tanker og følelser. Men ellers er det en spændende slutning. Så prøver vi at tage en, hvor det er korrekt. Vi tager Eski her. Trine gik hen over græsset og skreg. Det var det værste, hun har oplevet indtil nu. Det værste. Det var det værste, hun, vi holder i datid, havde oplevet indtil nu. Det var det værste, hun havde oplevet indtil nu. Det her, det må være Trines tanker. For at kunne vide, om det var det værste, hun havde oplevet, så er vi nødt til at være inde i hendes hoved. Allan kiggede på Trine med sorg. Jeg tror, der skal stå vidste.
på det tidspunkt, at han, så er det en ledsætning, så skal vi have adverbialet før verbet, at han aldrig, SAV, fordi det her er en ledsætning, det kommer ledsætningen, så skal vi have SAV, at han aldrig kunne forlade hende. Ja, han vidste på det tidspunkt, hvad han ved, det er inde i hans hoved, så der er indre syn. Eva fik solen i øjnene, da hun så ambulancen. Hun gad ikke at se, hvad der var sket. Igen, indre syn. Vi er inde i hovedet. Hun gad ikke at se, hvad der var sket. Eller at gide, det er ligesom om, at hun gider ikke. Altså hun gider ikke hun vil ikke bruge energi på det. Men måske er det mere naturligt at sige, hun ville ikke, altså et spørgsmål om vilje, ikke se, hvad der var sket. I taxaen rullede Bent vinduet ned og prøvede, har vi en infinitiv, at forstå, hvem det var, der skreg. Han var meget bekymret. Igen indre syn, nu hos Bent. Grete tænkte på, at der var noget galt med hendes børnebørn. Hun kunne mærke det i sit hjerte. Følelsen, indre syn. Kåre kørte hurtigt over for gult lys. Han vidste ikke, hvor skriget, vi har skriget heroppe, ikke? Så det er kendt, skriget kom fra. Han ville bare hjælpe. Så her er der altså indre syn hos dem alle sammen. Det er rigtig fint løst på en måde, så vi også får en historie. Altså, vi får indtryk af, at det er et af børnebørnene, der bliver kørt over. Ja, så vil jeg prøve at vise jer Hannas. Den er også rigtig fin i forhold til indre syn, men har en anden slutning. Og her er det skrevet helt sammen til en samlet historie. Trine gik hen over græsset og tog et syn på haven. Alt var klar til festen. Men hun kunne stadig ikke slappe af, fordi Allan var i hendes tanker. Der er noget galt her. Men hun kunne stadig med A, stadig ikke, uden at slappe af. Men hun kunne stadig ikke slappe af, fordi Allan var i hendes tanker. Allan kiggede på Trine. Han vidste ikke, hvordan deres forhold ville gå. Det holder os i datid, ville gå. Han levede bare i det øjeblik. Han ville ikke være bekymret over det. Overfor, så er det en person, så man er bare bekymret over det. Eva fik solen i øjnene, da hun kiggede ned i haven. Hun tænkte, at det må være svært at være gift i 50 år. Er hendes forældre virkelig lykkelige sammen? I taxaen rullede Bent vinduet ned og trak vejret dybt. De nærmede sig til stedet. Han tænkte kun på festen, som om det resten var opstået. Det forstår jeg faktisk ikke. Det forstår jeg ikke. Som om. Det ved jeg ikke, hvad det betyder. Grete tænkte på, at det kunne være dejligt at se alle gæsterne, men hun glædede sig til at se Kåre. Man glæder sig til noget. Hun havde forventninger om, at han var en god person. Kåre kørte hurtigt over for gult lys. Han havde ikke set en bil, som kom fra højre side. Den ramte ham. Den sidste tanke, han havde før det skete, var, at Eva ventede på ham. Så her slutter det altså med, at Kåre med Eva i tankerne kører over for gult lys
og bliver ramt af bilen. Rigtig fint med indre syn hos alle. Der er problem med verberne, der skifter tid. Så vil jeg vise jer den, og her er slutningen, som jeg har taget ud. Jeg er stoppet her. Og novellen slutter. Trine gik hen over græsset og lagde armen om livet på sin mand. Allan lagde fraværende sin højre arm om Trines skulder. I taxaen rullede Bent vinduet ned for at få frisk luft. En sveddråbe slap hans kind og landede som en plet på skjorten. Taxaen kørte ud i krydset, lige da det skiftede til rødt. De fik øje på cyklisten på næsten samme tid. Solen ramte Eva i øjnene. Allan kiggede på hende, slap sit greb om Trines skulder og besluttede sig i det øjeblik endeligt for, at han ville skilles. Så der er rigtig mange af de her ting, vi faktisk får afsluttet i slutningen, som I har fanget i jeres sætninger. Der er mange, der har været inde på, om han nu beslutter, at han vil skilles eller ej. Det er jo en af de konflikter, vi har i novellen. Og også den her ydre konflikt, eller det her ydre problem med taxaen og Kåre, at Kåre faktisk bliver kørt over af taxaen. Og når I fanger de konflikter, så er det jo fordi I er gode tekstlæsere, fordi der i teksten bliver lagt tegn på, at det er det her, der er det centrale. Så rigtig fint.